Jeg hedder Thomas. Jeg er 18 år gammel. Hey Jacob, gider du ikke lige køre det dernede? Jo, hvorfor ikke? Men maden heroppe, den overgår altså stadigvæk, det må jeg sige. Som jeg sagde før, det der med det fedtfattige niveau der, det var altså ikke mig. Der var for meget grøn langkål, og alle de der tømmerfyre, eller håndværkerfyre, og alle dem der var deroppe og sådan lidt. Der var mange sådan nogle landbrugsmænd, som der også rendte rundt med sådan en strå her i munden. De snakker jo alle sammen om, at de blev nødt til at køre sindssygt ud på marken med traktoren for at harve, fordi de gad simpelthen bare ikke, at noget af det, der var derude som ukrudt, det skulle ind i maden, ind på bordet. Ja. Min drøm for fremtiden er, at jeg vil gerne arbejde noget med computer, hvis det kan lade sig gøre. Så jeg er også, jeg er også ved at blive Daniel, inden der er ved at vise mig, hvordan noget af det hænger sammen derinde i computeren. Og når det så er blevet lidt bedre til det, så sender de mig i praktik. Goddag med jer. Vi er jo ude i den flotte natur, hvor vi jo har fået øje på, helt nede i den anden ende af marken, vi kan jo godt se det, et rådyr, der lige har fået sit lam. Hun står og slikker på det, og det er helt nyfødt. Det er meget usædvanligt, at vi lige får dette skud, og det er ikke særlig tit, man lige får lov at se det. Så det vil jeg sige, det er et flot billede, vi har fået her, og et usædvanligt syn. Jo, men jeg hedder Jacob, og jeg er 18 år gammel. Ja, altså som jeg har sagt før, så tror jeg faktisk, det er noget med at være skuespiller. Det er jo sådan en drøm virkelig. Altså, jeg ved ikke om chancen for, at det bliver realitet og sådan noget. Det er særlig stort. Men det er nok det, jeg allerhelst ville. Jamen altså, jeg valgte nok Farup på Skov Produktionsskole, fordi at, det var også nok også en del, fordi det var den, der lå tættest på jo. Det er jo den, der er mulighed for at komme ud til og sådan. Og det var nok lige det, jeg kunne gøre, tror jeg. Hvis alting var muligt, så var jeg spilprogrammør. Jeg sad og lavede de sygeste computerspil, det der blev solgt mest i verden, og tjente sindssygt mange penge på det.